Selvfølgelig skulle jeg blive syg. Jeg har totalt mistet mine overtoner. Det lyder rigtig fedt. Hej, jeg hedder Lis. Ja, hej. Jeg kom jo ikke ind sidste år, men det gør jeg i år, ikke? Jo, hvis du er blandt de 8 bedste. Kom nu, læg din varme kind ind til min, og lad mig viske, jeg er din lidt endnu. Hej, jeg hedder Theo, og jeg er en fucking fed danser. Det kræver disciplin, det her. Han er den bedste sanger, der har søgt i år. Fordi han minder lidt om dig selv, eller hvad? Hej, jeg hedder Chris, og jeg er 24 år. Jeg har danset hiphop i 7 år. Og så har jeg sunget, siden jeg var 15. Det er det, vi har kæmpet for hele vores liv. Og det er det, alle altid fortæller os, vi ikke kunne. Det skal hverken din far eller Rasmus kunne stoppe os i. Jeg er gravid. Skal du så have en abort? Hvis det var mit valg. Det er dit valg. Er din kæreste også sådan? Hvordan? Bare som om det er en selvfølge, at jeg gør, hvad han siger. Du bliver bare altid så pisse jaloux, fordi du tror, der er noget med Miki at gøre. Jamen, det har noget med Miki at gøre. Det har ikke en skid med Miki at gøre. Det er lige meget. Det er lige meget, Hvor vi er. hvor vi er. Og lige nu. Og lige nu, Ja, lige nu. er det her, det sker. Det er lige meget. Det er lige meget. Hvor vi er. Hvor vi er. Og lige nu. Lige nu. Ja, lige nu. Er det her, det sker. Det var ikke lige det, jeg regnede med, da jeg kom ind. Du kan lige så godt lære det nu. Intet bliver, som man regner med.